tager den og tager udgangspunkt i den. Og så går I ind og retter. Og som sagt, det består af de her dele, at man har en hovedsiden, forsiden, den første side, man leder. Det er den her. Så har man liste over, hvad kan jeg med det her kurs. Sådan har vi valgt at præsentere det på en Arduino, men de kreative bliver bare lavet det fuldstændig om. Hver af de knapper der er sådan et link, men et HRF til et sted, et andet sted på siden. Jeg gør sådan her. Det var her, det det refererer til en af de her divs, en af de her områder, som er en underside. Det er en underside. Almindelig hos Mellemverden er jo, at man har en hyperlink reference, en HF, til en anden side. Her er det så bare en anden side, som egentlig er inde på sundhedssiden. Så får man den vist. Den har en overskrift, en H1, som alle, der har råd til, som jeg sikkert kender. En overskrift. Alting er pakket ind i divs, og det har fået nogle dataroller og så videre, som måske kan se lidt kryptisk ud. Det kan jeg ikke høre noget bare. Hvis der er et eller andet, der ser hvad er det med for noget, så går man ind og ser, at jeg ikke kan høre noget bare. Meget af det kan man bare ignorere og sige, at det er nok, jeg kan det virker fint til det, jeg skal bruge til. Og man laver en overskrift, og så laver man indhold på sin side, som i det her tilfælde er en gentagelse en hel masse gange. Vi selvfølgelig svarer med antallet af IO-ben på en Arduino-board. Så det, der sker her, det er nok, at vi får lavet det samme blok en hel masse gange med forskellige IO-ben. Hvis I gerne vil lave en eller anden ny underside, der kan snakke med lysstyrken, eller lad os tage temperaturen. Så det er lidt mere brugbart. Gør det sådan. Så jeg jeg har bemærket, at det er sådan, de fleste programmerer i dag. Kan vi også kalde den, så det er det, der står på siden. Så har vi sådan en knap hernede, så vi omløber, så vi ikke kollegerer. Hvad er det, vi laver nu? Nu laver vi en underside mere. Så når vi når i mål med det her, så vil vi gerne have forsiden med en ekstra række på. Ja. Og når man så trykker på den, kommer man ind på den her nye underside, hvor vi så kan præsentere det på en lidt anden måde. Eller et eller andet. Nu skal vi den næste gang. Nu har vi lavet den her nye underside. Nu har vi lavet den. Vi har lavet en ny side. Vi har givet den en anden overskrift. Knappen på har fået en anden overskrift, eller en anden, et andet ID. ID, det er den måde, man refererer de enkelte elementer på. Om det så er knapper, eller tekstfelter, eller whatever. Hvis I søger lidt rundt, kan I finde grafen i Google også, som skal puttes ind i XML eller JavaScript. Så man kan tage 20 datapunkter for nogle spændende lækker graf. Det må I helst ikke bede mig om. Vi laver den nye underside her, og så har vi listen her, så tilføjer vi den ned. Sådan der. Så kan man også få fat. Så går vi over, og så vil vi gerne have den aktiveret. Vil vi gerne have bundet. Det er den rigtig dejligt. Så skal vi lave det funktionalitet, der så sker ind på siden. Det her kan vi egentlig godt smække sammen i en zip-fil og smide over serveren, og så forsøge at tilgå det fra Arduinoen. Så vil vi komme ind på undersiden. Der vil stå i listen på forsiden, vi kan komme ind på undersiden, og så kan vi trykke på knappen. Så sker der ikke noget. Så derfor skal vi lige have bundet de to ting sammen. Den skal kunne. Den skal spørge dem, om et eller andet, der får et svar. Den her før, den lavede et query noget med temperature.json-funktionen, så queryet. Den stjæler vi igen. Mere temperatur. Den spørger på det samme query nede på enheden. Det er det samme funktionalitet, som når Arduino stemmer til enheden,
bare præsentere det på en anden måde. Det samme kan jeg jo gøre med lysstøvet, når I jo findes. Det samme data bliver præsenteret på flere forskellige måder. Så vi spørger om det samme, men når vi får svaret tilbage, svaret ligger stadigvæk i den der temperature Celsius, som vi kan se over i query-beskrivelsen, som finder temperature. Der ligger den som retursvaret fra enheden. En enhed kan svare med at arbitrere mange forskellige svar tilbage. Du kan læse 200 sensorer på en gang og give svar tilbage fra den anden sammen. Så mange som det nu er interessant. Her er det bare lige en link, der kommer tilbage. Lige nu tager vi den op. Den går over i Celsius, fordi den kommer tilbage i Celsius. Så regner vi det på den, så har vi den også i Fahrenheit. Jeg ved ikke, hvad vi skulle lave lige nu her. Det kunne være interessant. Er det her nok demo, eller? Ja, det er det. Så det er egentlig det samme, vi får præsenteret. Det kommer bare ud på en lidt anden måde. Samme information, samme data, som vi præsenterer på mange måder. Og referencen til det felt, hvor det skulle stå i, den får vi herfra. Så derfor kommer det ud i det felt i stedet for. Det er mening. Det fremgår her ikke eksplicit, hvad det er for et felt, det skal komme ud i. Funktionen nu, som vi kunne kalde, som så vi kalder videre ned til Jemsen, som vi efterfølgende, når en gang vi får svar tilbage, kalder den her funktion, som vil printe ud på skærmen ved at opdatere vores felt. Vi vil gerne kalde query more date, more temperature, eller et sted fra. Og det vil vi gerne, når vi trykker på knappen på vores underside. Og den funktionalitet, kaldet til funktionen og knappen, binder vi sammen her i vores front page, og den bliver initialiseret og startet op og oprettet. Godt eksempel på, at man skal navngive tingene på en fornuftig måde, fordi der sidder man her oppe, som jeg gør nu, og ikke kan huske, hvad der var nede. Men i service, så var over på eksamenten. Det var den der. Så det var vores knap, der hed den der. Og når man trykker på den, kan jeg se, det er klik, handling eller eventet. Så skal vi kalde videre til den. Så med lidt held, så har vi den her funktion med, at vi har fået det fast på tiden, og vi har lavet siden. Så krydser vi alt det. Og det er så det her indhold, der skal pakkes sammen til en zip-fil og lægges op på vores, vores hjemmeside, så vi kan tilgå den, når vi spørger en Arduino om et eller andet. Så jeg finder den her map. Det her over, det er den lokale kopi, som plug-in i Firefox er hentet. Det her, det er den kopi, jeg sidder og arbejder med. Hvis man sidder og arbejder i den her over, så på et eller andet tidspunkt, så opdaterer jeg Firefox den lokale kopi, og så mister man den, man har hentet. Det kan man slå fra i nogle logfiler, så hvis man vil det. Den anden måde med, at I får oprettet et eller andet drev, hvis man opgår, er lidt mere hensigtsmæssigt. Plus, hvis I sidder og ændrer det lokalt, så kan I heller ikke tilgå det fra andre end telefonen, f.eks. Det kan I tilgå. Jeg har en lille funktion her, som der ikke er noget energi i. Den siger bare, pak de der to mapper sammen i en Arduino.zip, og så lægge dem ud på, på min Dropbox-map, hvor den kan ses. Den kører jeg nu. Så har jeg fået opdateret min kopi. Dropbox står opdateret. Så kan vi tage den her, og vi har så med det her beklaget en lille blokfil vores Firefox-plugin, så den opdaterer ikke selv automatisk lige nu. Så er man nødt til at lige lukke den, og starte den op igen. Se, vi har fikset det inden for lang tid. Vi logger ind på den igen for at hente den nye automatiske varsler. Så var der en lortemperaturknap i den rækkefølge, som vi havde bedt om før den. En hel masse morgen, så det ser rigtigt ud. Vi kan læse den for den samme tid. Sådan der også. Det er sikkert. Og hvis jeg var en kunde nu, Danfoss Solar for eksempel, som har 1.000 kunder, og jeg har fundet en fejl på min HTML device driver, eller jeg vil give dem alle sammen en ny feature,
så går jeg ind og opdaterer til min Firestriker, ligger op på serveren, så har alle den skærm, du gør energi på den. Og ideelt scenario, det er sådan, sådan som det burde virke, det er, at inden for, jeg tror det er en gang i minutter, eller 10 minutter, den lige kigger om, der kommer en opdateret til min Firestriker, så får man den nye sammen. Sådan. Det er ikke en aktiv opdatering eller andet. Hvis det er hensigtsmæssigt, så kan man selvfølgelig lave et eller andet stort fik, som Danfors måske er bekymret for, at folk bliver sure, hvis der bare lige skete et eller andet virkelig helt. Så kan man selvfølgelig bare lave en anden politik for det, og sige, at jeg skal lige godkende det først. Men hvis du ikke har skrum, så er det bare opdateret. Det vil sige, at i stedet for at jeg skal rundt og opdaterer HTML på 10.000 små boards rundt i verden, og bruge en milliard kroner på det, så opdaterer den et større server, og så siger hun, at det vil tage for. Tjenesten dermed, den er meget simpel. Den kan pludselig være en lille rettid med at give til rådighed. Den kan de grundlæggende ting, og så kan man komme ud af at løse ovenpå en mobilskab i JavaScript, eller C-sharp, eller Windows. Ja. Er der nogen, der kan finde ud af det nu? Så vil jeg ikke høre nogen spørgsmål fra mig selv. Der er et par stykker, jeg har spurgt efter, hvad hvis jeg gerne vil have en database? Hvis jeg har en eller anden enhed kørende derovre, som laver noget data, som jeg gerne vil forvise mig herfor. Men det herovre, det er en lille server, som man kan spørge om noget. Så giver den dig en værdi tilbage, så giver dig temperaturen tilbage. Hvis du vil have vist en graf, så skal du spørge den 10 gange, så har du 10 målpunkter til en graf. Og den løbende historik må du så selv sørge for at hjælpe. Hvis man vil have det der med, at man går ind på en side, og så har man den seneste måneds historik, så skal man enten gemme det ned på dimsen, eller man skal have skubbet det op på en database et eller andet sted i skyen, og man kan hente det fra. Det I sidder med her i den omfang, I har, vil jeg nok anbefale, at I tegner en graf ud på de 10 målpunkter, vi har hentet i hjælpskab. Og så ikke inkludere hele verden omkring. Der er mange muligheder for ting, der går galt, og meget, der skal sættes op. Men det er også det er rigtig fint til at demonstrere, at man får en graf, der kører, når man går ind i den. Vi har faktisk også rigtige produkter, også en dyre ende, som virker på den måde. Som, du går ind på en enhed, som egentlig naturligt genererer en graf, men du har den nok fra nu af, så kører den. Man har ikke noget forsæt på. Det er meget applikationsspecifikt, om man kan leve med det, eller om det er det, der giver mening, eller om det er helt i skoven, så vi også. Sagde du, at man kunne gemme noget på en EEPROM? Jo, det kan du. Og hvor meget? Nu hørte jeg, at I havde det nyeste boards, version 1.3. Der ligger 32 kilobyte EEPROM. Og der er nede, hvis I henter startekit, så bliver til at råde med det. Så det er ikke eksponeret op i HTML-vejsfløjeren ud til omverdenen, men der ligger til at bruge EEPROM readwrite-funktionen. Du bare læser skriven på en data. Så kan du gøre med det, hvad du vil. Altså, man kan godt lave for eksempel en interstil tal på skærmen, og så sige, at jeg er sendt til en app. Så laver du en ny write value ind i din... Nu kunne mit testprogram lige se, at der er kommet en ny som heter Vice Flower. Så spørger jeg lige den nyeste detalje. Hvis jeg vil gøre det, at du siger, der laver man lige en klassisk paste. Så siger man set value. Så kan man skrive en tekst her, hvis man lider det. Den der description, den er udelukkende for jeres egen skyld, bare ikke nogen i verden, der kræver det. Så giver du en eller anden ID, som der ikke er et andet, eller et andet query, der har i forvejen. Så skal du have en værdi med ned til den. Copy paste, så sidder testen er forkert. Du vil gerne sende et tal med, så du sender en UN32 ind til, som hedder... Ja. Så for JavaScript, så sætter du en the value med. Så du siger set underscore value.json spørgsmålstegn the value equals 10. Og så fyrer det sted. Den her nede, den skal så ikke bruges til. Så har du en værdi ned til enheden, så kan du lave det tilsvarende op, og du læser fra EEPROM
Du kan også eksponere e-promapi. Det er noget med en adresse og nogle databytes. Det kan du eksponere op igennem, så du kan tilbyde den op fra FN-landskab. Det kan være hensigtsmæssigt, hvis man har en konfiguration. Så præsentationen af HTML afhænger af sin konfiguration. Det har vi også. Det der, det giver så et kant ned i en ekstra entry i den store switch, der er nede i domain. Det kan være den URL. Så man går ind i application C og finder application event. Det er funktionen, som Micron også kalder, når der kommer et query ind. Det her er magien sker. Så den får et request ind, som indeholder et query ID. Det ID, som vi indtastede op 1-3, var det i det her tilfælde. Så laver du en case, en her switch, hvor du omvender lidt kedeligt eksempel, finder en, hvor der går datadækkevej. Ja. Når man skal snakke med en LED, så får man ID ned til den, som der fortæller, hvilket lysstyrke det er, egentlig i det her tilfælde. Og man sender en værdi tilbage. Så der siger vi buffer read fra read bufferen, som er den buffer, parametrene til det her query. Det kommer meget teknisk og meget low level og alt muligt nu. Men nu er vi også nede i den her verden, hvor vi skal spare 8 bytes, fordi bytes koster penge. Så læser man det her bytes ud. Gør et eller andet med dem. Det sker her. Og så skriver man et svar tilbage. Som så er så siger man, alt gik godt. De der få linjer, det bliver udført, når I trykker på en linje. Og der kan du så kalde det en punkt, beta og bytes, som tager sig tilbage. Det var meget teknisk og meget detaljeret, og ikke til at huske. Man er nødt til at sidde og runde på det her. Hvis man går ind på den Arduino hjemmeside, siger download, starter kit, så har man muligheden for at læse starter kit på lovstationen. Den stopper ikke. Der kan man se meget af det, jeg lige har snakket om her. Der er sådan noget, der hedder detaljer. Jeg kan kun fylde en halv time. Der henviser det så til demoen. Så bare henviser det til demoen. Det er ikke noget at skrive. Men som sagt, man indtaster det i query XML, beskrivelsen af, hvad dem som kan, så kan den mere, og så tilføjer man nede koden, så den rent faktisk kan. Og det er, det er ret få linjer for at læse nogle parametre ud fra nogle parametre tilbage. Hvis nogen er bekendt med Arduino, så er det lidt samme stil. Men der er kooperativ multitasking, det hedder, at man har noget, der hele tiden står og kører. Man må ikke stå og blokere i 20 sekunder for at gøre en eller anden operation, og så blokerer man hele systemet. I store Windows PC i verden, der har man gigabyte RAM, så der kan man gemme en hel masse RAM. Det har man ikke så dernede, så der er man nødt til at gøre en hel masse små, besværlige detaljer. Og en af dem, det er, at man hele tiden skal systemet køre rundt, så man kan lige kigge, om der er kun netværk, pakker ind til midten en aftale. Man skal lige kigge det ene og det andet, det tredje. Så derfor, hvis man laver et eller andet her, som tager 20 sekunder at udføre, så er der noget, der bliver ked af det med. Så mister man for eksempel forbindelsen til basestationen og til det, fordi man blokerer midten op til funktionaliteten. Men blokerer hernede i et par millisekunder, for et par millisekunder kan man nå rigtig meget. Det er der ikke noget vej.